hands, Kapril. How's that? Kommer vi ikke helt derned? Jo. Kan I se hytten dernede? Der må holde den første pause, tror jeg. Hvor? Dernede. Helt dernede? Ja, lige den der hytte lige hernede. Det virker bare meget langt, ikke? Der kommer to tilhøjde. Jeg ved ikke, komme nogen, så der bliver bare der bliver ved at komme nogen. Ja, okay. Far, du er efter mig, ikke? Ja. Ham der eller jeg? Vi ser det bare, ja. Nej, nej. Nej, jeg vil ham der eller jeg. Nej, det ser ud til at køre. Bare køre lige. Ej, der kan være, at de to lige skal køre først. Det er lige de to køre. Ja, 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 her. Ja, ja, ja.
Ja, okay. Der er der røget ned i gruset der. Nej. Ja. Det er sådan, hvor min fod er røget i pedalerne. Nå. Ja. Jeg kunne bare mærke, hvor jeg ville. Ja. Det er ikke ja. Jeg synes altså ikke særlig, den her sti er så ved. Den, jeg kunne have smidt den, som går. Den synes jeg altså var mindre vild. Ja, måske på en måde. Sagde du ikke egentlig, at den her ville være meget nemmere? Det tænkte jeg. Altså der, den, vi har jo heller ikke det der problem, som der var med den anden, hvor det var meget stejlt det ene sted, vel? Det her er værre. Okay. Jeg kan faktisk høre til en Via, kan til siden, der går. Kommer lige ind. Jeg ventede bare lige på, at jeg kunne. Ja. Hvor er den? Ja. Ja, det er godt, at vi er. Kør igen. Ja, jeg ved det. Ja, men så kan vi hurtigt komme forbi. Bare kom. Er det hårdt for hænderne? Der er en pause nede ved huset. Ja.
hvert fald ikke stå lige foran udgangen. Så. Hvad er det, I holder for hænderne? Lige her. Ja. Jeg holder så hårdt fast. Jeg skal måske prøve at holde lidt mindre sådan her. Arr. Ja, ja. Lidt mere løs, men det kan jeg ikke. Ja. Jeg tager den, og så bare ham der i hjulet. Husk, at det var efter mig. Okay. Jeg er der. Jeg er der. Jeg er der. Ja. Hvad godt er vi her. Vil du have en pause? Ikke rør ved hegnet, du forstod af det. Min hænder gør altså for ondt. Ja, det er irriterende, hva'? Kun ind til siden fra. Hvad laver han? Jeg har en pause. Min hænder gør lidt for ondt. Og det stopper det med at gøre. Jeg tager bevæg fingeren lidt. Det viser nok også sådan her. Ja, det er nemt. De er ømme i hænderne af at holde fast. Jeg vil altså tage det her igen. Jo, jo. Okay, jeg ikke. Nej, bare tage et stil og roligt. Og så måske stå lidt op, så... Ja. Nej, nej. Ikke så langt. Ja. Ikke så langt, fordi vi skal ind på det på sporet. Jo. Nej, det er fint nok. Så bevæg fingrene langt, sådan lidt frem og tilbage, så kommer der blod ud i. Ja, ikke?
Hej. Come on. Åh, du kører ud. Ja. Okay. Altså, det var fordi, du kunne synes, du forbi. Okay. Ja, ja. Det skal du lige finde ud af. Kommer lige ind til. Okay, så kom. Jeg bliver altså nødt til lige at stå af. Ja, så står jeg af. Og så gå herned. Hvis du går herned, så tror jeg, du kan starte hernede. De var bare alt for hurtige. Ja, ja. Men vi er næsten færdige, så det er sådan lidt. Nej, der kan du måske godt starte. Nej, ikke lige. Du kan godt starte nu. Rolig, rolig. Så går der ned i hullet, og så går ind til højre. Og så bare kør. Vi er nede nu. Jeg blev sgu lidt nervøs.